kafferust. Hårdt slående som kugler på slagmark. Der venligt, men definitivt skelner mellem liv og død. Optræder geisha som aftenens selskabsdame. Det var så navnet på bandet, som optrådte den aften. Analoge algebraiske guitarriff og overstyrede elektroniske rytmer ligger bund for kaptajnens instruktioner på en god dag ved fronten. Når noget stort fødes og noget gammelt går til grunde. Bagefter nyder jeg mine borddames blikke som en planet med 2 sole, en rød og en blå, der automatisk søger omløb, men det bliver kun til 8-taller. Som en tyv om natten med en juvel i hver hånd, men ved at han kun kan omsætte den ene. For en stund blev vi lukket ind i et hemmeligt broderskab. En lukket loge af den slags, man ikke læser om i leksika. Ikke hører om ved pæne middagsbord. Folket af de professionelle og forfængelige indgangsknallere. Der er uden begavede kommentar, uden indledende konversation, uden en logisk forsamling af vokaler og konsonanter, spørger om lov til at score. Men enfoldigheden søger forgæves audiens, og på vej hjem i taxaen, mens fuldmånen lander tørstigt ved Peblinge-doseringen, blev grebet af eksotisk hjemve med indiske toner og chaufførens importerede accent i baggrunden. Og mens vi delte denne længsel efter fremmede himmelstrøg, duftende krydderier, aromaer af forskellige slags æteriske olier og eksploderende farver, tænker jeg på det land, hvor vi smagte friheden sødme for allerførste gang og aldrig rigtig kom os. Hvor vi efterlod vores uskyld og blev forført af vise mænd og gadens forkryblede tiggere, der både side om side som kvantemekanikens komplementærpar. I dette land er alt hvad jeg elsker og alt hvad jeg hader. Jeg husker hvert minut og hver en time, daggryets komme og sort-hvide drømme. Appelsiner og mango på torvet, der åbner sine brogede boder og høje himle. Jeg husker husbåden i Kashmir og duften af cedertræ, de høje popler og plataner ved Dalsøen i Sringar. Datterens lette fodtrin på dækket, månens krumbøjninger og de længselsfyldte kys. Jeg husker de mogulske haver på Boulevard Road, de snåede gader i den gamle by, kanalerne, hvor tiden står stille, det krydrede te hos tæppehandleren, de søde dadler i Sørborgs sortbørshandlerens hus. Jeg husker det gyldne tempel i Amritsar af marmor og guld, chikkernes turbaner i herrens gård, de bare fødder og tildækkede hår. I midten af et bassin lød salmesang og kor, den evige Guds trone og Baba Atats tårn. Den skriftkloge mand ved bassinets kant, der fortalte om Arjunas vanskelige kamp, der symboliserer menneskets interne felttog, en evig tvekamp mellem godt og ondt. Jeg husker solen over Ganges, en morgen ved den hellige by, Shivas by, hvor pilgrimme bader og
forsøge at opnå moksha, frigørelsen fra den evindelige reinkarnation, ved at dø i hans hellige by. Ligbrændingspladserne ved stentrapperne ned til floden, de 70 skats, de guldede lig, der fandt en niche i floden og blev hængende, uden nødvendige midler til forbrænding. Jeg husker guruens kobberfarvede hår på det hellige Osana-tæppe, Enukernes frygtelige forbandelse, juvelhandleren i Jaipur, mavedanserinden i Madras, mælkepigerne ved Ymunas bugt i skyggen af Taj Mahal, et mausoleum for en kejsers hustru af hvid marmor i forbløffende enkle proportioner, blomsterdekorationerne og den kalligrafiske udsmykning i sort marmor og mosaic. Jeg husker Shivas dans på stranden, den duftende kardemomme og søde cashewnødder, de majestætiske bananpalmer, ørkensandet i Rajasthan, den kølige underjordiske bazar og de koncentriske gader i hjertet af Delhi. Abegudens Hanumans tempel, græsplaner, skyggefulde træer, bassiner, springvand, uendelige dufte. Lahore Gate og det røde fort med perlemoskeen og kongelige bade, duftende teblade, templernes overjordiske skønhed. Opført efter hellige principper, det afspejler kosmos, for at lokke tilbage millioner af guder, der udgør blot en fraktion af den ene Brahman. Det rituelle vand, der renser sjælen, og det allerhelligste, kvadratisk og dunkelt, rettet mod et kardinalpunkt, som regel øst. Jeg husker den kvindelige Swami, den enøjede jernbanefunktionær, vægure fra dronning Victorias tid, det hellige Rishikesh, de sakrale bøger og de 8 guders lyksalighed. Den omvandrende Sadhu og Mayas evige slør, tedrengene på stationerne, fidusguruer og hellige mænd, asketer og tiggermunke. Og vejen til oplysning går gennem bodsøvelser og cølibat. Bungalowen i Delhi med hjemmeboende 4 ben og rotter på størrelse med katte. De hvide sjævlige blomster, delikate retter til banketten, præsterne og de ældgamle ritualer, moskitonet og viften i loftet. Besat og uhelbredeligt forelsket i dine beskidte og støvede gader, lytter jeg til dine klager, bliver målt med dine øjne, vejet med dine ord. Upåvirket af moskéernes klager og templernes monotone sang finder jeg min oprindelse. Som de sjældne fugle, der hver tusinde år vender hjem til papagøjernes larm og den søde duft af jasminer. Mens de uvidende sinds soldater udgyder det hellige blod i gaderne, hvor fakirernes fangeltog for en stund slukker massernes evige tørst, og den pinefulde vej til visdom holder efter med deres lukkede trængsler. Hvor trafikkens absurde kastesystem dikterer overlæssede lastbiler og de underordnede funktionærers luner. Første ret har køer så elefanter, lastbiler, busser, regeringsbiler, kameler, ladevogne, bøfler, jeeps, oksekærer, privatbiler, scootere, rickshaws, geder, læssede cykler, trækvogne, cykler med passagerer, hunde og fodgængere. Korte og lange dyt i hornet hævder systemets uomstridte autoritet under parolen: vi eller dø.